Hun er død efter terrorangrebet på et berømt julemarked i den franske storby Strasbourg. Dermed er 3 mennesker døde, 12 er såret ved angrebet tirsdag aften. Og jagten på den mand, der menes at have udført angrebet, fortsætter for fuld styrke i både Frankrig og Tyskland. Det her billeder fra kvarteret Neudorf i Strasbourg, hvor en række aktioner med svært bevæbnede betjente og soldater netop er slut. Det var her i kvarteret, den formodede gerningsmand sidst blev set, efter det tirsdag aften lykkedes ham at flygte fra området omkring julemarkedet. Og siden angrebet, så har mere end 700 betjente og andre medlemmer af sikkerhedsstyrker deltaget i jagten på gerningsmanden, som sagt både i Frankrig og i Tyskland. Og Michael Reiter, hvad er så status her til aften i Strasbourg og i den her menneskejagt? Ja, det seneste nye er, at franske specialstyrker har finkæmmet det gadestrøg, hvor jeg står her indtil for kort tid siden. Det er den forstad til Strasbourg, hvor den formodede gerningsmand han har sin lejlighed, og der hvor han sidst blev set i forgårs, da han sprang ud af en taxa og forsvandt. Og vi har altså set lignende politiaktioner i de seneste 48 timer, men ingen af dem har indtil videre båret frugt, for gerningsmanden er stadigvæk på fri fod. Og den her mand var jo på listen over potentielle terrorister, har vi i hvert fald kunne se i franske medier. Man finder våben og ammunition i hans lejlighed på dagen før angrebet, eller på dagen, hvor han gennemfører angrebet. Hvorfor har man ikke fået standset ham i tide? Jamen, det er det helt store spørgsmål i Frankrig i dag. Ikke mindst fordi flere medier kan fortælle, at den formodede gerningsmand rent faktisk var i sin lejlighed, da man prøvede at pågribe ham før attentatet i forgårs. Men han flygtede. Den officielle version har hidtil været, at han ikke opholdt sig på sin bopæl. Tidligere så kom en fransk viceminister ud og sagde, at man ikke har pågrebet ham langt tidligere, fordi han ikke havde nogen konkrete terrorplaner. Det er et eller andet sted i modstrid med, at han har befundet sig på en terrorliste over mulige terrorister. Og det får altså alt sammen politikere som Marine Le Pen fra Rassemblement National til at kræve en skrappere indsats mod islamisme. Der skal flere udvisninger til. Det skal tælles som landsforræderi, så meget som at kontakte en terroristisk organisation. Den franske regering opfordrer til at slå koldt vand i blodet, indtil vi